Hej med jer, skønne, trofaste lyttere, og velkommen tilbage til Hjerteroden. Som I jo sikkert har lagt mærke til, så har Hjerteroden været lidt på pause, og det skyldes simpelthen, at Hjerteroden har været under udvikling på kanalen, hvor der også har været arbejdet på nogle nye features, som vil blive præsenteret i den nye æra her på kanalen. For at lave en kort genfortælling omkring mig selv som vært, så hedder jeg Thomas, og jeg har arbejdet med Hjerteroden her siden sidste år i august, hvor der også blev fortalt lidt om konceptet bag Hjerteroden. Og Hjerterodens koncept på kanalen er simpelthen, at jeg taler sammen med mine inviterede gæster om nogle samfundsrelaterede emner, hvor vi taler direkte fra hjertet, uden en politisk dagsorden. Det betyder selvfølgelig samtidig, at der heller ikke vil være noget manuskript, men vi bare taler direkte fra hjertet. De nye features, som der er blevet arbejdet på, dem har jeg glædet mig rigtig meget til at præsentere for jer. Og de vil også meget snart komme til virke, når de nye episoder bliver lagt op på kanalen. En af de nye features, som forhåbentlig vil glæde jer lidt, det er, at de nye episoder kommer til at blive optaget med video den her gang. Så nu vil det ikke længere kun være via lyd, men nu vil det altså også være, hvor I faktisk kan se visuelt selve episoden, når den bliver optaget, hvor jeg har samtalerne sammen med mine gæster. En anden ny feature, der også kommer til værks, det er, at jeg også kommer til at lave nogle forskellige spil underholdningsmæssigt sammen med mine gæster. Det kan være forskellige spil inden for det udvalgte tema, der er valgt, og hvor man så sammen med gæsterne kommer til at lave de her sjove spil, også for at underholde jer lidt, men også selvfølgelig for at gøre lidt mere visuelt lækkert for lytterne. En anden ny feature er også, at der kommer nogle flere konkurrencer til jer lyttere. Der har været et par tidligere konkurrencer, som I sikkert kan huske, noget julekonkurrence osv., hvor man kunne vinde gavekort. Men nu vil konkurrenceaspektet altså blive udvidet lidt mere, så der vil være nogle flere konkurrencer til jer lyttere, hvor det er, at man kan vinde nogle forskellige spændende præmier. Og en anden også spændende feature er også, at der vil være nogle flere live-seancer, altså på YouTube direkte, hvor der vil blive optaget direkte, så kan I følge med i den tid, der bliver optaget, og jeg har mulighed for at interagere sammen med jer i den live-seance. Og en sidste ny feature er også, at der for eksempel vil blive lavet direkte samtaler med lytterne. Det vil altså sige, at man kan ringe direkte ind til kanalen, og så kan vi have en direkte seance eller en direkte samtale, hvor jeg interagerer med lytterne, eventuelt også gæsterne, som er til stede i episoden. Så jeg vil altså rigtig meget glæde mig til at præsentere de her nye features for jer, som kommer til værks lige rundt om hjørnet. Så det kan I glæde jer til. Det er jo selvfølgelig vigtigt, at for at kunne dele den her rejse sammen med Hjerteroden, så må I meget gerne abonnere på kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det. Og hvis I har gjort det selvfølgelig, så vil jeg glæde mig til at, som sagt, dele rejsen sammen med jer, hvor vi skal på nogle spændende eventyr nu, hvor vi deler nogle eventyr i forhold til nogle nye emner osv., som alle sammen er samfundsrelevante, som de fleste af jer kan være med på. Så udover selvfølgelig at abonnere på kanalen, så er der også den mulighed for, at hvis I har lyst til selv at være gæster på Hjerteroden, så har I mulighed for at skrive til Hjerterodens e-mail, og så vil I blive kontaktet derefter. Om ikke andet, så håber jeg, at vi lyttes ved her i den nye æra på Hjerteroden, og jeg vil glæde mig til at gå i gang med det nye arbejde sammen med jer. Indtil da, så må I have en fantastisk skøn dag, og jeg håber, vi lyttes ved. Hej med jer.